Klik. Det er allerede. Vi finder mange ting allerede i starten. Ja. Skal vi egentlig bruge det? Der ligger også mand. Nå. Hej alle sammen. Velkommen til lad os spille Minecraft med Mads og Philip. Ja. Vi skal finde et hus. Mads, du går den der vej der. Nej, jeg går den der vej, du går den der vej. Wow, Mads, hvorfor tog du kordet? It was not me. Den var sådan. Vi har fundet gulv. Allerede. Wow. Prøv at komme med over til det der. Er vi i gang med et træ? Ja, et træ kan vinde helt ærligt. Kom med noget træ. Så håber jeg da også bare selv træ helt ærligt. Kom her. Nå, det kommer jeg ikke hænge om. Det var fordi, det er det multiplayer server, vi har åbnet et par gange. Så vi kan lige... Det er lag, det er ikke multiplayer. Ja, stort set til ham. Så er det... Jeg bruger det på, det spørger mig. Sådan der. Det er cheat. Det vil vi ikke have. Okay, hvad? Prøv at se det her sted. Og der er mere. Der er kul der. Der er kul der. Og der er kul derovre. Nej, iron undskyld. Hvor? Derovre. Au, stå på mig. Nej, det gør jeg ikke. Jeg står på siden. Jeg får det perfekte hus. Derovre. To sekunder. Ind i klippen. 2 sekunder. Hvilken klip? Den der. Okay, ja. Jeg håber lige der kul. Der er kul der også. Ja, jeg har ikke. Nej, du har ikke. Skal vi videre? Det er ikke lavet. Og jeg tager også lige nogle sten med. 2 sekunder. Klik. Det er allerede. Vi finder mange ting allerede i starten. Ja. Skal vi egentlig bruge det? Der ligger også mand. Nå. Skal vi... Skal jeg egentlig tage sådan... I came to dig, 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 dig. I'll build a city and so big, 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 big. Just wait a sec, gotta kill this pig, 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 pig. Cook me some bacon, take a swig, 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 swig. Yeah, yeah, there must be something I can craft to ease the burden of this task. Yeah, I shoot my arrows in the air sometimes, saying hail, creepers killed. Loot his remains and now his soul first mine, saying hail, not today. No. Var det? Nå, Nej, jeg er for meget ind. jeg ved det ikke. Skriv en kommentar. Snak om Mads fra mig. Ja. Ikke? Og så bliver vi der. Okay. Ja, hvad siger du? De tør sådan et kæmpe sandbjerg. Kan jeg vide, hvis man fjerner bunden af det, hvad vil så ske? Jeg tror så, at du går ned. Sikkert. Wow, der var det hele. Der er lidt lag i den her server, jeg siger. Eller... Det er fordi, jeg har været på. No. Ja, det kan jeg slå. Det han skal lade være, sikker. Men det bliver kun en prøvevideo. Hvis I vil have flere, lad os spille Minecraft med Mads og Philip. Så skriv. Vi vil have flere. Ja, og... Lav lige videoen. Og det er det, hvis du kan lide det. Og subscribe, hvis du er. Det vil være dejligt. Det vil blive rigtig taknemmeligt. Og jeg Fordi de gjorde er det. sur egentlig, hvis jeg ikke opdager. Optager du ikke? Philip, Jo, jeg er sur.
Jeg var lige så, at det ikke er Godt, jeg optager. Godt. Nej, ikke. Nå. Tænk. Jeg er bare den pæneste scout i verden. Ja, Hvad siger du? jeg er den pæneste scout. Ja, siger det. Hvad siger I til det? Ej, jeg skal ikke spørge for meget om det. Kan du ikke spørge dem for meget om det? Jo, jeg kan godt spørge dem for meget om det. Jeg skal spørge dem. That's the question. Du har fået mange krølle. Hvordan kan du se det? Jeg sidder sådan en anden. Ah. Jamen, Den første nat, vi prøver at overleve uden seng. Jeg er på gulv. nej, jeg får noget iron. Det som vi allerede har fået. Vi har ikke engang lukket den. Nå, det der. Wow, meget gulv. Og iron! Fuck nu af. Jeg fandt en kaktus. Hvad siger du til det? Han går ondt. Jeg har fundet en bord. Nej. Jeg har fundet 2 på. Okay. Det var kun det sejeste. En kaktus. Eller... Et bord. Nej, eller et Jeg har fundet 2 fuglebord. Jeg har fundet 2 bord. Hvad så? Jeg har fundet et fuglebord. Og en and. Kylling. Chicken. Bambus. Haha, stik den. 4 bord. Hvad siger du så? Jeg har fundet et fuglebord. Whatever. Det er jo ikke noget. Hvad? Det er jo ikke noget. Pingbord. What? Ja, Det er epic. dem bliver sgu svært. Det er ping. Epic. Okay, hvad skal jeg der? Wow. Ja. Nå. Hvad gør der? Okay, vi har nok uden til at lave sengen. Den første nat, vi prøver at klare sig uden. Nej, jeg vil sove. Nej. Så sover du. Vi skal han sov. Det er noget jeg engang i seng. Hvad? Sidste gang vi spillede. Hvor vi ved med at gå i seng om aftenen, hvor vi blev dag med sammen. Nå, på grund af dit hack. Det er jo det. Ind og lave seng. Hej, Philip. Der er kommet mange fejl i Minecraft efter den nye optagning. Er der? Det er hvor man ligger ned og går. Nå. Og så er der også de andre, de der små. Ja. Som at man kan ligge i sin seng, uden man ligger der i. Hævn. Og det vil man nok tænke, det kan man da ikke. Nej, der står din ting er op til at lægge en anden. Det er fordi du selv lægger det i, åbenbart. Det er jo noget. Hvor lang tid har vi egentlig optaget? Jeg ved det ikke. Prøv lige at stoppe. Jeg stopper lige videoen og